Hej, jeg hedder Ditte Young, og folk de blev ved med at efterlyse, om jeg ikke godt vil filme noget mere, når jeg er på arbejde ude i stallene. Og i dag er jeg i Ledøje Smørum Rideklub på besøg hos Juliane. Hun står her. Hej. Og der står en test for dig. Og ham skal jeg tale med. Og der står en beslagsmed, og der er rimelig meget larm i stallen, så vi ser, om det kan blive til noget, det her. Jamen det første, der sker, der er, at jeg jo har taget telepatisk kontakt til Farai, og jeg spørger til hans personlighed, det vil sige, hvordan han ser sig selv. Og den måde, han ser sig selv på, det er meget passende til hans navn, det er, at han er et dampbarn, han er et legebarn, tingene skal gå stærkt, han kommunikerer meget hurtigt, men han hopper også ud af kontakten, fordi han er optaget af at være alle steder. Det kan vi kende, Juliane. Han beskriver, at han er meget nuttet og charmerende. Det er også vigtigt, at han fik sagt det. Han beskriver, at han er meget alsidig som hest, og han bliver brugt til skovtur, til dressur og til spring, hvor han foretrækker springene, fordi der er fuld skid på, og det er bare skide sjovt. Hvis han skal arbejde i dressur, som han synes er røvkedeligt. Men du kan godt mærke på, om han synes, det er kedeligt, ikke? Jo. Så det er altså ikke rigtigt for hans skyld. Nej, det er mere fordi det sådan er godt for ham, ikke? Og jeg synes det er sjovt. Men det er godt, at han kan få en stemme, ikke? Så kan han i hvert fald få fortalt, det gider ikke. Men det er jo sundt at gøre. Der er også noget muskulær træning i det. Og her, der er han. Og han fortæller, at i dressuren, så gider han godt galopchancementerne, ikke til en stor overraskelse, altså at det skal gå stærkt. Han viser, at han er rigtig, rigtig glad. Og det vil jeg da også sige, at det opgaven i dag, det var, at Juliane, hun spurgte mig, jeg vil bare gerne vide, hvordan min hest har det. Og det er jo et drømmejob for mig, fordi tænker engang, normalt bliver jeg altid ringet ud efter, når det er i sidste time, og hestene skal aflives, og sådan er det ikke med Juliane. Så tusind tak for det, Juliane. Hvor er du dejlig. Han fortæller mig noget om den måde, du arbejder på, når du sidder med ham i dressuren. Er det også dig, der rider dressur med ham? Han beskriver, at du har en tendens til at falde lidt ud til højre. At du væk bærer til højre i sadlen. Og han viser mig også, at du kører for meget vægt tilbage. Altså i sadlejet, det vil sige, at du er det, jeg vil kalde, har et stolesæde. Ja. Og det gør, at du tvinger ham til at vil arbejde primært på højre volte. Og han har svært ved at arbejde på venstre volte, fordi du gør det med dit bækken, ikke? Som du gør med dit ben. Så et godt råd til dig, det er, at du samler de højre ben mere. Hvis du forestiller dig, nu skal vi se, om jeg kan vise det. Nu kommer der heste. At dit ben går ud, sådan her. Kan du se, hvad jeg laver, når du sidder i sadlen? Ja. Så skal du jo egentlig bare prøve at være mere opmærksom på, at dit ben skal samle sig mod kl. 13, i stedet for kl. 15. Lige nu glider det ud mod kl. 15, hvis du er en urskive, ikke også? Ja, tak, chef Farai. Det er jeg meget glad for, at du fik fortalt hende. Det er dig, der bliver videofilmet. Og er der andet, du kan sige? Jamen, han synes, du sidder pænt med ryggen. Altså, du har en pæn holdning. Så det er stor ros til det. Det er rigtigt, jeg knækker meget sammen i den ene hofte. Det er irriterende. Jeg vil overveje altså også at gå til kiropraktor, hvis jeg var dig, tænker jeg. Det gør jeg også. Er det rigtigt? Ja. Hvor er det godt. Fordi at han spænder, og nu kommer vi til helbredsdelen, han spænder over på sin højre skulder, viser han mig også, og han bliver muskulært svag over på den venstre, altså venstre forben. Det passer også. Og jeg spørger, om det stråler diagonalt ned over ryggen på ham, det her. Og det gør det ikke. Det er hele højre side, der er hans stærkeste, men også mest spændte side. Ja. Og det er hele venstre side, der er den muskulært svageste side, ikke? Det er helt rigtigt. Han synes, sadlen trykker ham op på det øverste stykke af ryggen, siger han. Har du overvejet at få kigget lidt på sadlen? Men det vil jeg da bestemt gøre. Altså, jeg har det sådan, at han står ikke i smerte. Men altså, nu spørger jeg jo ind til hvad end, fordi vi kigger på ren trivsel, ikke? Så det er jo et ønske, at den generer ham, og den generer ham primært over på venstre side. Den trykker ham mest på venstre side. Det giver ikke nogen mening, det burde trykke på højre, hvis han var mest anspændt. Men nu siger jeg bare, hvad han føler ved det. Er det begge sadler, eller er det kun den ene? Det er springsadlen. Okay. Ja. Jeg tror, at de har set rigeligt i dag, så går vi videre med helbredet for nu. Det var det. Håber I synes, det var sjovt. Hej.